nej, ikke den vej. Nå, så. Hvad vej så? Den anden vej. Vi følger simpelthen køreplanen. Vi standser her ved sporskiftet. Okay. Det er S43. Her lader vi P1937 passere. Det kommer imod os derfra om nøjagtigt 45 sekunder. Vi må næsten kunne se det. Hvad nu det? Sejler vi? Hold da op, Kjeld. Du har sovet, vi er snart på Amager. På Amager? Ja, Vil det sige, at det er overstået? ja, du kan være ganske rolig. Nu kan der ikke ske mere.